Vi befinder os her på en gravplads fra vikingetiden, der ligger lidt syd for Løgstør, lidt syd for Aggersborg, i den nordlige del af Jylland, ved Limfjorden. Gravpladsen her består af en hel del grave, op mod 25 grave, men særligt lidt under en halv sne stykker udmærker sig ved at være helt anderledes end det, vi ellers kender fra vikingetiden. Det er en aristokratiplads eller en adelsgravplads, kendetegnet ved, at en af gravene er en ryttergrav, som første gang blev fundet i 1951. Det første år undersøgte vi 3 kvindegrave, hvor kvinderne var begravet i vognfadinger. De havde forskelligt udstyr med. De havde skrig, hver især havde de skrig med. De kunne have nogle glasperler. Alle sammen havde glasperler og en enkelt sølvgenstand i samme halssnor. Og det tyder på, at det er sådan en lille klike af nogle særlige udvalgte kvinder, der har ligget i de her grave. Vi har en smule rester af deres dragt. Vi har nogle ærmegabsbesætninger, som er udformet på en særlig måde, der gør, at vi kan sige, at de har båret frankisk byzantinsk dragt i stedet for den traditionelle nordiske uddragt. Det er helt unikt, og det er fantastisk fund, vi har været heldige at få et lille indblik ind i der. Vi gravede også en mandsgrav, en våbenfører mandsgrav. Han havde en økse og en meget lang dolk med blodriller og det hele med sig i graven. Og det viser sig, at omkring den her grav var der anlagt en fodgrøft, et fænomen, en rund fodgrøft, et fænomen, som vi ellers kun kender fra Norge. Så er det lidt sjovt, at lige netop det våbenudstyr, den måde der, kunne pege på, at han havde været i det, der hedder Varangergarden, som mange nordmænd deltog i. Varangergarden var kejseren i Konstantinopel eller Byzans nordiske livvagt. Det er en mulighed, at vi har sådan en person begravet her. Men så for at vende tilbage til der, hvor det hele startede, det er ryttergraven. Vi foretager i øjeblikket en genudgravning af den, og vi finder også forskellige ting. Men vigtigst af alt, vi har haft mulighed for at fjerne noget mere jord over graven, og har derved fundet en indhegning af graven, en ganske rektangulær indhegning, en plankevæg, der må have stået omkring hele graven. Og den kan jo have været udsmykket, hvis det var det. Men ikke desto mindre indhegner den mere end 100 kvadratmeter til denne rytters sidste hvilested.